Lusene sidder tæt ved dyrenes hud. Lang pels gør det vanskeligere at komme til at se dem. I forbindelse med klipning kommer man helt tæt på huden. Det er det, videoen viser. Får kan have forskellige ektoparasitter, det vil sige nogle parasitter, som lever udvendigt på dyret. Der kan forekomme flåter, fluelarver og lus. Og det vil man sådan set erfare ved, at dyrene går og knupper sig mod stolper og træer eller lignende. Når det gælder lus, er der to grupper, der kan have interesse. Det er dels blodsugende lus, og de forekommer yderst sjældent, så vi koncentrerer os om pelsædende lus. Pelsædende lus, det er et drastisk navn. Deres næring er i vid udstrækning hudaflejninger, såsom afskudt hud og hårceller samt granulin. Hvornår får man lejlighed til at se lusene? Som det beskrevet, så lever lusene tæt på huden, så det er hyppigt i forbindelse med klipning, man har gode muligheder for at se dem. Man skal gå tæt på og gerne bruge en lup. Og så skal man se efter noget, der rører sig. Lusene forsvinder nemt mellem småsnulder af lanolin. Man kan se dyr i flere størrelser. De største af de voksne individer, de er svagt tværstribede. Det er dem, som lægger æg på hårfibrene. Æggene klækkes til lusenymfer. De skifter hud 2 gange til lidt større nymfer, og så en sidste gang til voksenstadiet, hvor de kan erkendes som voksne, fordi de er svagt tværstribede. Hele udviklingen varer 34-36 dage. Efter overgangen til voksenstadiet går lusene over i en fase, hvor de producerer æg over en længere periode på fårene. Det er i forbindelse med klipning af dyrene, man har lettest adgang til at se, om det dyr, man ser på, får eller lam, har lus. Skal dyrene ikke klippes, giver det i praksis bedst mulighed ved, at man sætter dem op på et klippebord, skiller ulen ad på ryggen over skulderbladene og så ser efter tæt på huden. Skal man have dyr til landsbedømmelse eller til træf, skal de være fri for lus, og de skal være rene. Det betyder i praksis, at de skal vaskes. Her er et eksempel på et dyr, der skal til landsbedømmelse. De skal møde frem i uklippet stand, og vaskningen skal derfor foregå, og man skal blive ved indtil vandet, der løber af dyret, er helt klart. Vask foregår nemmest ved, at man sætter dyrene på et klippebord på et sted, hvor der er adgang til lunkent vand. Håndvarmt vand kalder man det, det vil sige ca. 35 grader. Start fra neden på dyret og løft op i pelsen og lad vandet komme godt ind i ulen. Man skal endelig ikke knuppe, bare skylle. Undgå filtning. Sørg for at komme over det hele. Og så skal man se efter, at det vand, der løber ud fra pelsen, er klart og ikke grumset. Dette er et eksempel på et dyr, der skal til træf. Dyr, der skal til træf, møder i nedklippet tilstand, og også her skal man blive ved med at pøse vand på, indtil det vand, der løber af dyret, er helt klart. Når vasken er overstået, driver vandet af dyret, indtil det endelig selv kan få lov til at gøre en indsats. Det er rystende. Bekæmpelsesmidler til brug mod lus er receptpligtige. Spørg dyrlægen. Nogle bekæmpelsesmidler til brug mod lus farver eller fedter pelshårene. Spørg erfarne deltagere i landsbedømmelse og træf, hvad man bedst kan bruge.